Velkommen til Arabisk A1, præsentationsvideo. Velkommen til Arabisk A1, præsentationsvideo. Og i den her video vil jeg allerførst tale lidt om, hvad niveau A1 går ud på. Og jeg kalder jo min nye serie, min nye arabiske serie for Arabisk A1, så jeg synes det er vigtigt, at vi får styr på, hvad det her A1 helt præcis går ud på. Bagefter det vil jeg tale lidt om arabisk sprogkursus generelt. Punkt 3, der vil jeg tale om min metode, hvordan det er, jeg har bygget et kursus op, metode, struktur osv. Punkt nummer 4, der vil jeg så prøve at præsentere materialet, vise hvordan det ser ud, så man kan se det. Og til sidst vil jeg snakke om Skype supplement. Jeg vil lige hurtigt tale om, hvad niveau A1 går ud på. A1 er laveste niveau i en skala, der hedder CFR, hvor det højeste niveau er C2. Og øh, det er en skala, man bruger i Europa, for at når man vil måle, hvor god en kursist er til, øh, til et sprog. Og hvad kan man så på niveau A1? Jamen, så kan man måske det, der svarer til en 4-500 ord, en 30-40 udsangsord, og man vil kunne forstå simpelt tale, som er tydelig, og hvor samtalpartner tager hensyn til en. Og øh, man skal ikke Tro at A1 niveau at det er det som et turistniveau, hvor man ikke kan lige et par automatiserede sætninger, sådan er det langt fra. På niveau A1 der kan man producere utrolig mange forskellige sætninger i mange forskellige situationer, fordi man kender den basale grammatik. Her kan man sætte videoen på pause og læse mere om, hvad niveau A1 går ud på. Og her er hjemmesiden, hvor jeg har taget beskrivelsen fra. Her er et overblik over CEFR-skalaen fra A1 til C2, så her kan man sætte videoen på pause og læse mere om det. Jeg vil lige fremhæve niveau B2. Det er sådan et niveau, som en del sprogkurser og bøger lover, at man kan opnå, når man har gennemført deres bøger kurser. Og det er på det her niveau, man kan tale om, at man er flydende i den forstand, at man kan tale frit om alt det, man har lyst til, og man kan forstå alt det, der bliver sagt til en. Det kan godt være, at man ikke altid bruger de rigtige ord og nogle gange laver nogle forkerte sætninger men man kan gøre sig forståelig. Så det er klart, det er et ønskværdigt niveau. Og øh, lad os lige huske på det her B2-niveau, inden vi nu går videre. Punkt 2. Lidt om arabisk sprogkurser generelt. På nettet er der rigtig mange arabisk sprogkurser på engelsk, vil jeg mærke. Og de kan være både gratis, og det kan være købeprogrammer. Og jeg har prøvet utrolig mange købeprogrammer, bøger, og jeg har også afprøvet utrolig mange forskellige gratis øh, programmer på internettet. Det, der er at sige i forhold til de her øh, gratis arbejdskurser, der findes, det er, at der er meget, kvaliteten er meget svingende. Ofte så er der ingen struktur, der mangler rød tråd. Man øh, man går fra det ene til det andet, og så i processen mister man motivationen. Og i langt de fleste tilfælde, så er alle de her gratis kurser de kan stort set kun bruges som, som supplement. Det kan de så også være udmærket til, men som, man kan, hvad kan man sige, det at have et komplet, en komplet sprogpakke, hvor man lærer det hele og kommer hele vejen igennem, men det, det kan man ikke få med de her øh, gratis programmer. I forhold til de programmer eller bøger, man køber, jamen øh, selv om man betaler mange penge, jamen, øh, så får man ikke en komplet sprogpakke, man er nødt til at bruge mange, mange forskellige bøger for at nå et ordentligt niveau, og for at kunne få dækket, øh, komme hele vejen igennem. Og det, der også er et stort problem med de her øh, sprogkurser, man kan købe, det er, at sværhedsgraden den stiger oftest meget hurtigt. Og mange gange er der også et alt for voldsomt ordforråd, så øh, man ikke kan, kan overskue det. Og man skal også i vid udstrækning selv huske, og repetere stoffet, det bliver ikke gjort for en og der er stor risiko for hvis man gennemfører sådan en bog at man ender som det der hedder false beginner det vil sige man tror man kan et sprog og i virkeligheden så har man så mange huller at man, man ikke er funktionel man kan slet ikke, man kan ikke rigtig bruge det i, i praksis så talte vi før om det med et betonniveau at nogle gange lover de her bøger at man kan nå det efter færdiggørelsen af sådan en bog og vi kan tage en, ja, en, fremragende bog som Asimil. La Rabbe, den siger, at man når et to niveau når man har genført den bog. Og det skal siges, at den her bog er fremragende. Jeg har selv brugt den, og det er, jeg har brugt lang tid på at komme igennem den. Men når man har genført sådan en bog, så når man måske 5% af vejen for at nå et to niveau Så altså, der findes gode bøger, men de kræver utrolig meget vedholdenhed, koncentration, fokus. Og de kan være meget svære at, at komme igennem. Jeg har været igennem alle de her bøger, og også den der hedder Rosetta Stone. Og som sagt, specielt den her og den her, og den her det er rigtig gode bøger. Men de er meget vanskelige at bruge i forhold til selvstudie. Punkt 3, min metode. Nu har jeg talt lidt om, hvordan andre laver arabisk kurser. Både gratis programmer og købeprogrammer. Nu vil jeg tale lidt om min metode, mit kursus. Er der allerførst, så er det vigtigt at slå fast. Det er et komplet sprogkursus samlet i en pakke. Så altså alle elementer er til stede, og vi lærer det hele fra bunden af. Så man skal ikke ud og investere i andre bøger, eller andre programmer osv. osv. Det hele er til stede i mit kursus. Du skal heller ikke selv tænke på at repetere stoffet. Det sker helt automatisk. Det gør jeg for dig. Du skal bare læne dig tilbage og følge instruktionerne, anvisningerne. Gør som der bliver sagt. Sværdelsgrejen den stiger stille og roligt. Det hele er kronologisk opbygget. Sådan at der kommer ikke kommer pludselig nogle irrelevante ord i de første tidlige lektioner, men hele tiden øh, er der relevant ordforråd, som passer til det niveau, man, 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 ligesom er på. I min metode, der bruger jeg transkriberet materiale, det vil sige, at man kan fra starten af læse de arabiske ord, fordi jeg bruger det latinske alfabet. Og det synes jeg jo så er den bedste måde at lære arabisk på, så kan man stille og roligt hen ad vejen lære alfabetet, og stille og roligt hen ad vejen forsigtigt læse flere og flere øh, ord skrevet på arabisk. Men fra starten af kan man altså gå i gang med at huske det, man læser, fordi det er transkriberet. Og andre undervisere, mere traditionelle undervisere, jamen de siger, at øh, vi skal fra starten af hurtigt lære det arabiske alfabet, og så skal vi hurtigst muligt i gang med kun at læse det arabiske. Vi skal altså ikke have noget transkriberet, men kun læse det skrevet på arabisk. Og den metode dur ikke, fordi så går alt. Energien, al, øh, alle ressourcen går på at afkode øh, det arabiske alfabet og de her ord, og øh, så kan man ikke huske dem, og øh, så lærer man ikke at, at tale øh, arabisk. Så altså den her metode, synes jeg jo helt klart er den bedste. Jeg synes jo så i forhold til min metode, at det, det må være bedre, at man når 100% af et load af et niveau, frem for at man når en 3, 4 eller måske 5% af et lovet Vi skal også hele tiden huske på, i den her sammenhæng, at arabisk er meget svært at lære for en dansker. Det er op til fire gange så svært, eller det tager op til fire gange så lang tid at lære arabisk, som hvis det var spansk eller italiensk for eksempel. Punkt 4. Præsentation af mit materiale. Og det er sådan her, jeg har planlagt mit arabisk A1-kursus. Jeg har valgt at fordele det over otte pakker, og øh, jeg er øh, så småt øh, blevet færdig med den første pakke, og er gået i gang med pakke 2 og 3. Det tager meget lang tid at lave sådan en sprogkursus. så man kan se, har jeg delt hver pakke op i fem lektioner i en bog, og de fem lektioner kører så over 25 videoer på YouTube, eller... 25 dage. Og det vil sige samlet med de her 8 pakker, så består det af 40 lektioner og 200 videoer. Og så meget skal der faktisk til for at nå et niveau A1 i arabisk. Men så kommer man også igennem det på en meget grundig måde, og man vil kunne huske det, man har lært, og man skal som sagt ikke selv tænke på repetition, det sker automatisk hen ad vejen. Så på den her måde får man lært et sprog på et niveau A1, på en ordentlig måde, på en grundig og dækkende måde, og man kommer igennem alle facetter. Når jeg så engang har fået lavet alle de otte pakker færdige, og man så har genført dem, så kan man få et kursusbevis, hvis man så består en test, jeg så laver. Og det kan være via Skype eller personligt fremmøde hos mig. Lad os prøve at kigge på, hvad sådan en uh, pakke består af. Her har vi den første, den grønne, som er de første fem lektioner, fordi de laver 25 dage, også i videoer. Og sådan en pakke består af, som sagt, fem lektioner. Den sidste lektion, 5, det er en ren repetitionslektion. Hver lektion kører som sagt over 5 dage, hver dag det er det en video. Og typisk i den sidste dag her ved hver lektion, være, øh, vil der være fokus på repetition. Og her kan man se, hvad det er for nogle emner, der er i de forskellige lektioner. Så det er så den første pakke, og der kan man se, at vi starter meget enkelt op med, hvad er dit navn, og hvordan det går så det osv. Sådan ser en pakke ud. Så lad os prøve at zoome ind og kigge på, hvad en enkelt lektion består af. Vi husker, at der var fem lektioner i en pakke, og her har jeg så zoomet ind på den første lektion, lektion 1, hvad er dit navn? Og det giver så et billede af, hvordan en øh, typisk lektion er opbygget. Der er grammatik, der er skriftlige øvelser, der er alfabettræning, der er ved hver lektion fire navnord, der er illustreret med store billeder. Der er ved hver lektion to dialoger, indspillet som mp3. Der er taltræning, og så er der indspillede sætninger, også mp3. Og de her mp3-filer kan man så overføre til sin øh, mobiltelefon og lytte til, når man øh, laver noget andet. Her kan vi lige prøve at se, hvordan øh, en lektion ser ud. Jeg har så valgt den første, lektion 1. Der er 1-5, altså video 1-5, som hedder Hvad er dit navn? Her har vi dialog. Og noget grammatik og tallene. Alfabettræning. Vi starter stille og roligt op. Nøjes med den første lektion og træner de første to konsonanter. Her har vi den anden dialog. Og så kommer skriftlige Så er det jo så ved hver lektion, der er sætninger, og de er indspillet til MP3. Og øh, der er det jo så, at man kan bruge de her sætninger ved siden af, øh, når man sidder og hvad hedder det, og kører det her forløb over YouTube, så kan man lægge dem på sin mobiltelefon og øh, lytte til dem i andre sammenhænge, eksempelvis når man står og laver noget praktisk, hvis man står og vasker op eller et eller andet, og på den måde træne ekstra. Her har vi så fire navneord, som jeg sagde, der vil være ved hver lektion. Og ved hver bog, og vi skal huske på, at en bog det er fem lektioner, ved hver bog der er også en ordliste til sidst i alfabetisk rækkefølge, så man kan slå de ord op, der bliver brugt i bogen. Bagerst i bogen er der også flashcards, man kan klippe ud, det vil sige alle navnordene, som man kan træne på mange forskellige måder og øh, ja de er der så ved hver bog til sidst og så har vi en oversigt over det arabiske alfabet også til sidst i bogen og til sidst har man også en oversigt over hvordan konsonanterne ser ud i forhold til deres placering i der, i jorden og den får man brug for, når vi stille og roligt skal begynde at lære at læse enkle, i starten enkle arabske ord. Det sidste punkt, punkt 5, Skype supplement. Hvis man ønsker det, og øh, man gerne for eksempel vil have sin udtale tjekket, man vil have noget uddybende forklaring på noget grammatik, eller bare noget mundtlig træning, så kan jeg tilbyde øh, Skype-lektion. 30 minutter for 150 kroner, og man kan kontakte mig på den her mailadresse.